Køb en bolig nu og betal om 100 år. Det lyder næsten for godt til at være sandt, men det er faktisk en mulighed nu, hvor bankerne kommer ind på markedet med hensyn til boliglån. I over 200 år har realkreditinstitutterne haft monopol på det område, men det vil politikerne nu til at ændre på. Her er Henrik Jørgensen, og han skal købe en lejlighed for første gang. Prisen for hele lejligheden det er 1.999.000 kontant. De mange penge til at finansiere lejligheden her, kan han nu låne i banken. Bankerne får samme mulighed for at finansiere sig som realkreditten, det vil sige en billigere måde at finansiere sig på. Så har vi faktisk et meget lækkert badeværelse her. Og det nye er, at bankens boliglån kan finansieres op til 100 år. Men vi kan jo prøve at gå lidt længere ind og se resten. Den unge køber, der har taget farmand med på boligjagt, synes, at det er en fordel. Man har alligevel et lån hele sit liv, så hvorfor ikke bare gøre det afdragsfrit og så tage sådan 100 år eller hvad skal vi sige, indtil man dør lån, ikke? Dog må Henrik ikke låne mere end 70% af lejlighedens værdi, hvis han vælger et boliglån fra banken. Jeg synes faktisk, det er et glimrende tiltag, det der, hvis det bliver gennemført. Om det så er 70% eller 75%, det er jeg lidt ligeglad med. Derimod, hvis han vælger at låne fra et af realkreditinstitutterne, så kan han låne op til 80% af lejlighedens værdi. Og herinde mener man, at Danmark allerede har de billigste boliglån i verden. Derfor vil jeg anbefale, at man kigger sig godt for og tager de lån, hvor der er størst mulig gennemsigtighed, hvor man har mulighed for at kigge sit kreditinstitut efter i kortene. Lyst og let, ikke? Men ejendomsmæleren mener, at de nye lån vil gavne boligkøberne. Det er en mulighed mere for køberne, og så er det jo en oplagt mulighed for, at køberne kan drage fordel af den konkurrence, der uværligt må komme imellem realkreditten og bankerne. Og bankernes interesseorganisation Finansrådet mener også, at det bliver billigere for boligsøgende som Henrik at tage et lån til drømmelejligheden. Den enkelte køber kan finde det produkt på lånemarkedet, som passer den enkelte bedst. Og selvom de nye lån på 100 år lyder fristende, så skal man måske tænke sig om en ekstra gang. Der vil kun være en større risiko i det øjeblik, at du vælger et lån, hvor der er mindre gennemskuelighed. Mindre gennemskuelighed giver øget risiko og giver en risiko for, at man kommer til at betale mere for lånet, end man gør i dag. Ja, men det er jo så selv. Henrik Jørgensen fik set endnu en lejlighed i dag, og han har da også endnu lidt tid til at finde ud af, hvilken lejlighed og lån han skal have. Politikerne regner først med, at det nye forslag bliver vedtaget lige inden sommerferien.